Hvad, dreng, skal vi købe en fed? Jo, fuck, det er jo nice, man. Ja, jeg kender faktisk en, der kan skaffe noget sådan. Kan du ringe til ham? Ja, det kan jeg godt. Ja, det er. Hey, hvad så? Kan du skaffe noget til mig og nogle venner? Vi skal til i byen. Ja, noget 3 gram, noget 120 måske. Hvor meget skal jeg give for det? Jo, det er fint nok. Jeg har en, som kan komme om 15 minutter. Godt da. Yes. Okay, fint nok. Hej. Hvad så? Havde han noget? Ja, selvfølgelig. Men jeg gider fandme ikke hente det. Altså, jeg skal fandme heller ikke hente det. Det er eneste din tur. Ja, okay. Så lader jeg det. Jeg skulle hente noget til Mikkel. Ja, det er godt. Ja, 3 gram, tror jeg det var. Yes. Har du penge med? Selvfølgelig har jeg det. Det er sgu da ikke nok. Det der har. Du ved ikke, at Thomas skal have penge. Det er da ikke mit problem, at han skal have penge. Jo, det er så. Det er det der Det overhovedet. er det sgu da for helvede, når jeg Det er siger det det der til dig. overhovedet ikke. Det er det bare sandt. Og så lige håndjernen af. Og du tager, jeg skal lige have skoene af dig. Nu sætter vi lige herud. Og så skal vi have. Har du noget i lommerne? Jo. Du tømmer lige, hvad du har i lommerne herhen. Du har ikke andet? Nej. Jeg kigger lige efter. Kom, du skal lige den trøje af også. Du får lige her ting udleveret, når vi snakker lige med dig her om kort tid. Så indtil da, så venter du lige herinde. Okay. Hej. Hej. Hvad, dreng, skal vi ned på tanken og ringe fed? Jo, fuck, det er nice. Ja. Skal du kun også træne med? Ej, skal vi ikke have Rasmus med? Jo, skal vi ikke det? Jo. Ringer du ikke til ham, ikke? Jo, det gør. Ja, Rasmus, vil du med ned på tanken og føde den fede sammen med os dig? Okay, fair nok. Skal vi sige om en halv time eller noget? Ja, nok. Vi ses. Hej. Det kunne godt, eller hvad? Ja. Fuck, hvor nice. Ja, så går vi da bare ned, det gør vi ikke. Jo. Ja. Hvad så? Er det godt, eller hvad? Ja. Nice. Skal jeg have noget i god? Det gør fint. Fuck, det er stærkt, man. Så hey. Så er den god, eller hvad? Skide god, ikke? Ja. Fandme bedre end den anden. Fuck. Dreng, skal vi tage resten med hjem, eller hvad? Ja, Skal vi ikke det? Ja, så prøv at, så slukker du den. Tænker der var mand, der griner Ferrari. Men velkommen til den virkelige verden, hvor penge styrer alt, men de hænger ikke på træerne. Så kan vi lære det ud af redden uden vinger. Ud på gaden, ud at hænge, ud at lave ulykker. Ud at bryde forsider med dårligdom. For ungdommen i dag dækker hånd i hånd med hårde stoffer, voldtægt og våben. Røvbank for at skaffe penge til lånet. Bagmanden står til